Hej og velkommen til en ny episode herinde fra Creepy Games PvP. Som I kan se, så er der nogen, der har købt mine ting siden i går. Ja, jeg har kun én item tilbage, det var også mit sværd, jeg kom til at se den for meget. Men som I kan se her, så kan jeg lige 25.000, 15.000. Jeg ved ikke helt, jeg tror jeg vil spare op til den, der koster 25.000 i den her episode. Så jeg... vent. Kan jeg lige tage et special? 4 minutter. Yep. Som I kan se, så er det kun sådan 4 timer siden, jeg optog den sidste video. Så det er lidt sådan lidt ikke særlig lang tid siden. Men i den her episode, der er Anton med igen. Men I kan sikkert ikke høre ham. Det går nok. Det er også lige meget. Det er unødig lyd. Hvad fanden? God, jeg vil gerne ud herfra. Hvis jeg lige kan få den der med. Jeg vil gerne ud herfra. Jeg tror, der er rimelig godt gear. Ja. Og så sidder jeg fast. Lol. Han lige røm på mig, jeg vidste det. XD skills. Okay. Så skal vi bare ind med det her. Fik vi noget godt. Brut 1. I hvert fald så tjente vi lidt penge der. Men i sidste episode jumpede vi jo med sygt gear. Og det gik ikke alt for godt. Ja. Anton er også online lige nu. Jeg sidder ved siden af ham, men I kan sikkert ikke høre ham. Han har lige åbnet sådan en enchanting key. Fuck. Nej. Oh my god, en idiot. Seriøst? Du kan sælge den videre for 600. Han siger til mig, at han har fået en heks for 50 kroner inden på aktion, og så kan han bare sælge den videre, jo. Det er sådan meget mere. Fordi heks er en god enchant. Skal vi op og flække nogen? Undskyld for lag spikes. Han havde godt sværd, ham der. Sharpness 2 fra Spectre. Så synes vi godt lige, at vi kan gå ind sådan en der for det. Det synes jeg sådan set. Nej, kig. Slash kit. Skulle jeg mene, kan jeg tage det nu? 1 minut. Så det er jo sådan set. Nej! Jeg kom til at købe adgang til Wild. Jeg kom til at trykke på det. Nå, men kit. Wild. Kæft, det er lort. What? 13.000. Anton, kan du ikke godt pay mig 2.000? Hello, it's me. Vidste du godt, man kunne tage en key hernede? Det vidste du nok ikke vel, Anton. Nede i det der hul. Det vidste Anton ikke. Det får jeg vide. If this night is not for you, at least we are together. Nå. Var der noget godt på deres vej? Sharpness 2. Men det vigtigste var Netherstars sådan noget. Så jeg tænker bare, at vi får... Når vi får de der 15.000, så køber vi det. Det gider jeg sgu ikke. Jeg gider ikke andet. Jeg overgår ikke vinde. If this night is not for you. Jeg vil hellere have sådan en enchanting key.
Hvor er du henne, Anton? Han nede i grotten, får jeg at vide i ved min venstre side. Ja. Ja. Det. Jeg kommer nu. Hallo. It's me. Hey, du fik alle mine nætter start. Nej, de er der. Gør der? Jeg dør. Jeg nåede væk. Overhovedet ikke. Jeg er døde. Med mit kid wild. Oh my god, jeg kan ikke engang... Fuck det lort, kid. Lort. Kid, det er... Skam lort. Oh, what a shot. Ham har jeg ikke lyst til at spille mod. Jeg vidste bare, han havde et sygt OP-kid. Nå. Men i hvert fald en ting, jeg er sikker på. Hvor mange ting har vi i min ender chest, som er det værd. Enchanting key, yes! Enchanting key er det, jeg har mest lyst til. Hvad får jeg? Hex! Yes, den kan vi sælge på AC sælge. Og så sætter vi den til 600, fordi så... Er det ikke AC sælge? AH sælge, mener jeg. Sådan der. Yes, sir. Så er der sikkert en, der gerne vil købe den. Og så får vi bare masser af penge. Shit, der er en på 225. Han må hack. Der er ikke andet der. Han må hack. Aton. Hvis du payer mig 1200, ikke? Så vil jeg hjælpe dig med at få det rank til 15.000. Hvad hedder han? Ja, men Anton, hvis du payer mig 1200 nu, ikke? Så vil jeg hjælpe dig med at få det anden bedste kit. Sorry. Pay. Det er fordi der min pauseknap er. Please, Anton. Og vent, jeg kommer tilbage lige om lidt. Så har jeg lige fået overtalt Anton. Det er jo fedt nok. Så kan jeg nemlig få Protection 3 hjelm, Protection 3 chestplate, Protection 2, Protection 2 sharpness, 2 firespec, 2 power. Det er godt, kid. Anton, pærer du? Bare 1200. Er I klar, folkens? Klar? Har du... Jeg sidder og kigger på en skærm. Ja, sir. Du modtog penge fra ham. Har vi 15.000? Vi har 15.000. Du har nu købt adgang til Destroyer Kit. Destroyer. Du vil lige se mig i det. Det er OP, det her jo. Atom, vil du have nogle G-apples? Atom, vil du have et golden apple, når du kommer der? Jeg venter lige til han dør. Okay, Atom, vil du med hen i den trade-ting, der er? Anton? Atom, vil du med? Hvorhen er du? Her, kom. Jeg skal lige vise dig en ting. Prøv at komme med her. Vidste du godt, at der er sådan et her system? Så hvis jeg sætter mig herind, så kan du ikke komme ind, hvis jeg fjerner mig. Okay, hvad er det her? Advarsel. Her, er du klar? Du får sgu lige mine golden apples. Ja. P3 det øverste, og så P2 det nederste. Og sharpness 2, fire aspect 1. Kit, hvad er der egentlig det næste kit? Sharpness 2, fire aspect 1. Ej, det er ikke nær så godt. Det er kun... 10 G-apples. What? No. Skal vi så jump det bag os? Nej, prøv... Ja, det får jeg kittet jo.
Ja. Det er mit kill, det der, for fuck's sake. Han angriber bare mig, altså. What the fuck? Det er mig, der har det gode stof her. Og jeg døde. Rip. Kan jeg så tage Kid Wild nu? Kan jeg tage Kid... Nej, det er først. Nå, men så må vi i hvert fald lige overleve med det. Men det tænker jeg er rimelig godt, det der stof der. Hvis der I ikke synes det, så dislike videoen. Ej, like videoen. Husk det. Titan! Jeg nakker en Titan med ren normal gear. Jeg flækkede lige en Titan med normal gear. Og han havde projekt. Shit, jeg dør, jeg er død. Jeg er så godt som død. Jeg er død. Jeg er så godt som død nu. Jeg er definitionen af død. Jeg er død. Nej, jo, jeg er død. Jeg dør nu. Jeg er død. Undskyld, jeg siger, jeg er død, men altså, jeg er død. Jeg dør. Jeg vil helst ikke miste penge. Nej. 20. Altså mig og Anton, vi har lavet en aftale om, at sådan at nu hans tur til at få sådan et kit, som jeg lige har fået sådan et OP-et. Fordi jeg så kan, så bliver det nemlig sjovere at se og spille. Så kan jeg jo nok, hvorfor Rasmus? Hvorfor bliver det sjovt at se og spille? Fordi så har vi OP-gear, så kan vi flække alle. Det er jo det der er det sjove. Juhu! Jeg dør. Jeg er definitionen af død. Jeg er død. Jeg er liv, Anton. Jeg flækkede en med sharpness-sværd. Og så fik jeg et sharpness-sværd. Yeah. Idiot. Swapper lidt til højre. Der er kran, alarm. Ligger lidt. Swapper lidt til højre. Der er kran, alarm. Nå, jeg døde. RIP! Det var egentlig rimelig sygt gear, det der. Synes jeg selv. Hvis jeg ikke synes det, så skriv lige i kommentarerne. Der er kran, alarm. Swapper lidt til højre. Ligger man det. Oh god. I got him in my fuse name. Baby. No. Jeg får ham så stort. Nu. XD. Der er en key der. Hvis du skulle være i tvivl. Hvad? Jeg kommer nu. Jeg døde. Kom så skal vi derned. Kom nu, rush. Jeg ser dig. Jeg er foran dig. Er der nogen gode nogen dernede? Er det ikke hernede? Er det ikke hernede? Jeg dør. Slap af, han havde et godt svært, tror jeg. Jeg har 3 gode ting på mig. Der er forresten en key der, hvis du skal være interesseret. Sådan der, jeg fik reddet det vigtigste. Nether Stars. Definitionen af død. Han er død. Så godt som død, i hvert fald. Let me die. Let me try everything and not die.
Oh god, can you get the... Can you get the combo? Okay. Nej, jeg kunne ikke åbne ender-chesten. Okay, Anton. Jeg sælger alle mine ting, og så payer jeg til dig. Hvor mange penge har du? Hvor mange har du? Anton, hvor mange har du? Han har næsten 9.000. Nu har han i hvert fald 10.000. Huh. Har du 10.000 nu? Er du død, Anton? Han er død, siger han. Nå. Okay, folk vil gerne have mange... Okay, nej, ved du hvad, jeg ligger på det igen. 11.000. Så i næste episode tror jeg, at Anton har det. Men han siger, han har 11.000. Men i hvert fald så vil jeg sige mange tak, fordi I så med. Og jeg håber, I ser med næste gang. Ja. Så hej hej. Ja, Anton sagde også lige hej hej. Så